Så, god aften. Så har jeg været på min netbank. Jeg har overført nogle flere penge til min bankkonto, jeg bruger til husholdning. Så jeg overgår ikke mere stress med penge nu. Fordi jeg har også stress med varme. Der er hele tiden 30 grader der. Jeg har 5 betalinger til det der. Jeg rente 30 dages gratis kredit. Jeg har købt 3 gange på Temu. Bare en pung, jeg godt vil have til ca. 60 kroner, en god nylonpung med sådan en nøglering. Sådan en nøglering, jeg kan have mine nøgler og sådan noget. Jeg tænkte på at købe 2 af dem og sådan noget, så der bliver, den der kommer altså ikke ned på 0. Hvornår den kommer ned på 0, det ved jeg ikke, men jeg vil ikke bruge kreditten. Men i stedet for at jeg skal betale næsten 2.400, så betaler jeg bare en tiendedel, så betaler jeg ca. 250. Det vil sige, så jeg tog jeg 2.000 ekstra og sådan noget. Jeg har et par gamle opsparingskonti, så jeg putter lidt penge rundt omkring, så der står, at der skal også være, koster altså 200 kroner om året i gebyr. Jeg har lavet sådan en ekstra lønkonto med et hævekort. Der kommer et gebyr jo 200 kroner om året, så jeg er jo 3. Jeg har også andre, der skal også være penge, der skal være penge på de der bankkonti. Den ene bankkonto der var i minus næsten 200 kroner en hel uge. Så forsvandt det der minus. Så jeg har lige siddet og regnet det igennem. Det er derfor, jeg har lige siddet her og regnet det igennem der. Så jeg har 2.000 kroner ekstra nu, så er det ikke så presset nu. Man skal så ikke købe mere på det der kinesiske tema. Må jeg ikke købe mere nu. Jeg skal have de der 2 punkter, det må jeg betale med mine egne penge. Jeg må ændre betalingen på det der Temu til at betale med mit kreditkort. Men jeg vil ikke sidde og gøre det, jeg råder med, når der er 30 grader varmt. Jeg vil ikke sidde og råde med det der betaling og sådan noget. Så det er ikke så presset nu, jeg kan også godt hæve. Godt hæve på 100 kroner mere også senere, men ikke, jeg synes ikke, du skal tage nogle steder hen. Så altså, der er jo ellers dejligt vand, det kan jeg godt se. Og kolde tuborg smager godt, ja. Så jeg synes, jeg er nødt til at vente med det. Nødt til at vente med det der. Med kolde tuborg og sol og sådan. Så jeg får afklaring på, hvor jeg skal bo og sådan. Nej, jeg må ikke begynde at drikke meget nu, så bliver så dårlig, jeg slet ikke magter at flytte, så jeg har svært nok ved at klare det her alene nu, så skal jeg ikke være fuld. Jeg skal ikke være fuld 2 gange om ugen, så. Men altså, man kan også godt drikke, 3-4 kolde tuber. Man kan så ikke at drikke så totalt i hegnet, så man kan godt sidde og drikke totalt kolde øl og sådan. Så jeg kan sidde og drikke 10 øl. Man kan godt sidde på en bænk og drikke 3 kolde tuborg og få en lille skid på, og så er det det. Jeg ved ikke, nu ser jeg, at jeg køber ikke 10 øl eller sådan. Det var helt vildt, man kunne få iskold tuborg for 5,5 kroner plus pant i brusen. Det var helt vildt, når man går og betaler så mange penge for mad og sådan. Så jeg tror, det kostede meget mere. Jeg tror ikke, man kunne købe kolde tuborg for 5,5. Og så den der kolde Vibroøl, 6,5 kroner. Så jeg ved ikke, om det var en fejl i pris. En kolde tuborg koster nærmest 40 kroner på hver sus eller sådan. Jeg ved ikke, om det koster sådan 30-40 kroner for en øl på en hver sus. Så. Men jeg skal stadig betale de regninger på mandag, så der er bare en ændring, den går så ikke ned i 0. Det skulle så ændre til at den der subkredit skulle blive ændret til 25% af de renter hver måned. Ikke for denne gang, men næste gang.
Så den må lige se, hvad der sker. Men hvad for nu er jeg overvægt, det er stress, nu på penge også, og samtidig, at jeg skal være 30 grader hele næste måned også, så jeg kunne godt have betalt ned på ned. Jeg kunne godt have betalt ned. Men så har jeg hurtigt haft 1000 kroner tilbage til næste måned, så. Så jeg overvægt ikke lige nu. Du er der varmer, så det er stress, så det varmer så også. Jeg skal også betale 5. Jeg skal betale 5 gange mere end muligt på det der. Den der 30-dages kredit, jeg skal betale den ned til 0. Det er ikke noget, jeg skal købe med. Fordi det er ikke noget, jeg køber på det der kinesiske tema, om det skal være kontanter. Det skal være noget, jeg betaler med mit kreditkort med det samme. Vi laver nogle osteskinker og skinkebrød i aften. Solen går ned om 4 timer. Skal jeg ikke bare spise nu? Jeg har sådan noget tysk skinke her. Gamle opsparingskonto, så jeg skal putte på 100 kroner rundt omkring, så de ikke står tomme alle sammen, så der står på 100 kroner rundt omkring på min forskellige gamle konto. Og lidt tilbage der skimle. Det ændrer ikke noget på. Der skal tages en masse penge og tomater. Jeg har så bare 500 kroner mere end så. Jeg har sat på 100 kroner rundt omkring. På de der mange forskellige gamle konti. Jeg skal ikke stå på 10 afgang. Det gør jeg lige nu, hvis jeg skal bag, så ændrer jeg til 4 næste gang. Så. Den kredit må jeg ikke bruge med at være voksen nok, så det er hvad man gør det. Men altså, det er svært, hvis man begynder at drikke og fuld og sådan. Man begynder at drikke, kan drikke sine penge op. Og mangler penge til mad og sådan noget, så bruger man jo, hvad man har. Så bliver jeg ikke sidde alene i en måned uden mad og toiletpapir og sådan. Så den går ikke i 0, men går ned, ikke?
Så den kommer ikke i nul nu. Stop, desværre ikke.